Så er det blevet tid til at finde vinderen på vores konkurrence, hvor vi har sat et gavekort til kultsoft.dk på højspil. Og til det har jeg fået Robin, aka Robin Kaja, til at finde vinderen med et script, som han har lavet, og det kommer her. Hey ja, jeg er Robin Kaja, og jeg skal finde vinderen i Flamesmans Ones konkurrence, skorstræk giveaway. Så lad os køre scriptet, det er det samme script, jeg brugte til at finde vinderen i min egen giveaway, og det vil jeg nu bruge til at finde vinderen i Flamesmans Ones. Så lad os hente deltagelsen, der er 19 kommentarer, og kun 18 er gyldige deltagere, der er en og dobbelt. Så skal finde så mange, der subscriber, 6 personer var ikke subscriber, det vil sige kun 12 deltagere, der er gyldige. Så det bliver spændende at se, hvem vinderen er. Så ud af de 12 deltagelser, er vinderen trommevivel. Nummer 8. Med kommentaren, helt sikkert. Vinderen er trommevivel. John TMM, tillykke, du har vundet. Tillykke Jon TMM, du har vundet dette gavekort, og det vil blive sendt til dig snart. Da Robin skulle trække en vinder, første gang, så lavede han den lille fail, at den valgte ham selv. Eller det var ikke ham, der lavede failen, det var bare tilfældigt, at det blev ham selv. Vinderen er trommevivel. Robin Kai, oh my fucking god, det er mig selv. Det synes jeg er lidt synd for ham, fordi at så kunne han jo ikke sætte vinden. Så derfor så sender vi også en lille præmie til dig, Robin. Så den vil du også få snart. Præmien får du som tak for at finde vores vinder med dit script. Tak. Tak fordi I så med på Flames by One. Hold øje med nye videoer. Vi ses næste gang. Hej.